Hvis arbejde er så sundt, så giver det til de syge. Var der nogen der sagde, nemlig øh, sammenslutningen af bevidst arbejdsgy elementer øh, tilbage i 70'erne. Øh, de rammer lige ind i en debat vi har haft i i årvis omkring på den ene side arbejdet som det der er altafgørende for vores trivsel og vores velbefindende, og på den anden side arbejdet som belastende og stressende. Men hvordan hænger det egentlig sammen? Hvilken betydning har arbejdet for, for det gode liv? Det, det skal vi kigge nærmere på. I øvrigt var sammenslutningen af bevidste arbejdsgiverelementer slet ikke de første, der snakkede om det her. Det, det går helt tilbage til 1800-tallet, hvor Karl Marx' svigersøn, Paul Lafargue, skrev en, en bog øh, om retten til dogenskab. Hans pointe var, at jamen, det er slet ikke arbejdet, der, der er det vigtige for os som mennesker. Det er faktisk friheden fra arbejdet. Men hvordan er det nu med det? Øh, der er ingen tvivl om, at i den diskussion, som er nu i vores samfund, så når vi fokuserer både på arbejdsløshed og på det at blive pensioneret og på efterløn, jamen så ser vi på arbejdet som identitet. Vi ser ikke længere, som man jeg ja har gjort i årtusinder, arbejdet blot som et middel til at opretholde livet, men arbejdet er blevet til et, en meningsskabende aktivitet. Det er den, der giver os identitet som mennesker. Så hvis man ikke har arbejde, så har man ikke identitet. Det har fået en norsk filosof til at sige, at vi tilbeder faktisk arbejdet i Vesten som en guddom. Så det er i hvert fald nogle af de positioner, der er. Men, og, og, og noget af det kan man sige, er der jo blevet fuldt op på, hvis vi ser på forskning omkring stress, som jo også er rigtig meget i, i vælten i øjeblikket, så er der jo meget opmærksom på, at arbejdet kan være stressende og belastende. De sidste års undersøgelser peger på for eksempel, at det er den arbejdsduelige befolkning, det er dem, der er i arbejde, som føler sig mest belastet. Og adskillige undersøgelser peger på, at, at udviklingen i arbejdet med effektivisering osv., det kan virke belastende og stressende, samtidig med, at det bliver noget, som bliver en vigtig identitetsskabende aktivitet hos os. Så hvordan ser det egentlig ud med det? Man kunne jo lege lidt med det her og, og sige, okay, lad os prøve at opstille nogle videnskabelige hypoteser. Hvis øh, arbejde er sundt, ikke? Jamen, hvad sker der så, hvis vi holder op med at arbejde? Hvis arbejde er sundt, jamen, så må vi forvente, at, at det at holde op med at arbejde, det må have nogle negative konsekvenser for vores helbred og vores trivsel. Omvendt, hvis arbejde er en belastning, og det er usundt, jamen, så må det jo være en fordel at holde op tidligt og blive pensioneret tidligt. Så hvordan ser det egentlig ud med det? Og der har været en, en række undersøgelser af det her i de senere år. Specielt har man været meget opmærksom på i de senere år, og både politikere og, og forskere har ligesom fremført den teori eller hypotese, at jamen, hvis vi arbejder længere, jamen, så ser det ud til, at vi lever længere. Der er en række nye undersøgelser, der har fundet, at, at dødeligheden den stiger, når vi, og det er så primært for mænd, når vi går på pension. Og jo tidligere vi går på pension, jamen, jo, jo tidligere dør vi, er der en række undersøgelser, der peger på. Når man, øh, det kunne hænge, hænge sammen for eksempel med det velfærdssystem, der er i et land. Så derfor har man prøvet at, at kigge på forskellige lande. Og når man kigger på forskellige lande i Europa og i Vesten, jamen så ser det faktisk ud til, at personer, der ikke er i arbejde af forskellige grunde, jamen de ser alt andet ud til at have dårligere helbred og dø tidligere end mennesker, der er i arbejde. Så det kunne sådan i hvert fald umiddelbart tyde på, at, at arbejde det skulle være sundt. Så det kunne fortolkes på den måde, men, men spørgsmålet er, om det er rigtigt, eller om det i virkeligheden nok er, er mere kompliceret. Når man kigger nærmere på de undersøgelser, der er, ikke mindst på de nyere undersøgelser, så finder man ud af, at der faktisk er, er mange modsatrettede resultater. Sammenhæng mellem pensionsalder og levealder, de viser modsat rettede tendenser. Nogle undersøgelser finder for eksempel at højere pensionsalder, jamen det er forbundet med højere levealder, omvendt så er der undersøgelser der finder at tidlig pensionsalder, er så forbundet med med højere levealder. Så hvad skal vi så tro på? Her har vi for eksempel en af de nyere undersøgelser som som sammenligner mennesker der er gået på pension når de var 55, når de var 60 og når de var 65, og det er en meget stor gruppe, man har kigget på her. Umiddelbart så fandt man ingen forskel mellem dem, der var 60 og 65. Så der så arbejdet ikke ud til at have nogen hverken positiv eller negativ indflydelse. I virkeligheden, når man justerede for at tage højde for køn og økonomi osv., så videre, jamen så så et længere arbejdsliv i hvert fald ikke ud til at være forbundet med en øh, kortere levealder. Og hvis man så kiggede på den gruppe, der var 55, så så man faktisk, at dem, der trak sig tilbage ved 55, jamen de havde faktisk kortere levealder end, de to andre grupper. Så det kunne tyde lidt på, at, at der i hvert fald ikke noget til skade for at arbejde længere, og, og der kunne måske være en risiko forbundet med at gå på tidlig pension. Så hvis man nu øh, tænker sig lidt om, så kunne man jo stille det gode spørgsmål, jamen hvilket helbred har folk egentlig? Hvad kunne årsagerne være til, at folk trækker sig tilbage? Og det har man jo så gjort i, i den her rigtig store undersøgelse af, af tyske mænd og, og kvinder. Og der viste det sig, at hvis man kiggede på, på de yngre, altså dem, der trak sig tilbage tidligere, jamen de havde faktisk ikke kortere levealder end dem, der trak sig tilbage senere. Så der kunne man heller ikke finde et argument for omvendt, at det var noget skidt at trække sig tilbage tidligt. Og hvis man gik ind og kiggede på helbredet, så kunne man faktisk se, at de personer, der havde godt helbred, når de trak sig tilbage, selvom de trak sig tilbage, når de var unge, jamen så havde de faktisk en lavere dødelighed. Så man kan sige, at for tidlig pensionerede personer med dårligt helbred, så kan man sige, at de har jo trukket sig tilbage, fordi det var en nødvendighed for dem. For dem, der trækker sig tilbage med godt helbred tidligt, jamen, så ser det faktisk ud til at være en fordel. I hvert fald i, i den her ø, undersøgelse. Det betyder så, at som forsker skal man være rigtig opmærksom på helbredet. Og, og der er der også andre nye undersøgelser, hvor man har prøvet så godt man overhovedet kan at gå ind og kigge på, jamen, hvordan så det egentlig ud med folks helbred, når de gik på pension. Og hvis man så tager højde for det i analyserne. Her har vi så en, en stor græsk undersøgelse, hvor man har set, sammenlignet folk, der var i arbejde og dem, der gik på pension. Og når man tog højde for helbredet, så så det faktisk ud til, at pensionerede, de havde en forhøjet risiko for at dø. En ret betydelig øh, forhøjet risiko endda. Så her har vi så et andet resultat, som ser ud til at modsige øh, det første. Hvad betyder det? Jamen, det betyder nok i hvert fald, at vi skal være opmærksomme på det med helbredet. Det betyder, at teorien der, work longer, live longer, jamen der skal vi i hvert fald se. Øh, eller tage helbredet i betragtning, forstået på den måde, at når man har fundet den her sammenhæng mellem at arbejde længere og leve længere, så kan det hænge sammen med, at raske mennesker, jamen alt andet lige, jamen så vil de også arbejde længere, og så vil de også leve længere. Så det kan være en sammenhæng, vi faktisk finder. Så det er i hvert fald en af de ting, vi skal være opmærksom på. Øh, generelt øh, så ser det ud til, at det er et ret kompliceret fænomen, som man ikke kan svare enkelt på. Det ser ud til at arbejdes ophør, og, og betydning for vores levealder, de afhænger af mange faktorer. Dels af vores helbred, som jeg har været inde på, men vi bør jo faktisk også tage højde for arbejdets kvalitet. Hvad er det for et arbejde, vi egentlig har? Hvad er det, vi mister, når vi holder op med at gå på arbejde? Og så er der også nogle konsekvenser af at gå på pension, og det kan være meget forskelligt fra person til person. Der kan være økonomiske konsekvenser. Ja, hvordan ser ens økonomi ud, når man øh, holder op med at arbejde? Jamen, har man tilstrækkeligt god økonomi, eller begynder det pludselig at blive presset øh, med økonomien? Der er en række psykologiske og sociale konsekvenser, som man også bør, bør tænke over. Hvad betyder det egentlig ikke længere at være i den arbejdsmæssige sammenhæng? Generelt, hvis vi kigger sådan helt overordnet på betydningen af vores livs og herunder vores arbejdsbetingelser for vores trivsel og helbred, jamen, så er der rimelig sådan god dokumentation efterhånden for, at jamen, der er en række faktorer, vi skal tage højde for. Allerførst skal vi selvfølgelig kigge på de krav, de udfordringer, de belastninger eller stressorer, som man også vil kalde det i, i stressforskningen, som vi udsættes for, for eksempel på vores arbejde. Nogle typer arbejde kan være mere belastende, nogle arbejdspladser kan være mere belastende for os end andre. Omvendt så ved vi også, at der er en række faktorer, som er beskyttende på forskellige vis. For eksempel ved vi noget om indflydelse. Vi ved noget om den oplevede indflydelse, vi har på vores liv herunder vores arbejde. Vi ved noget om, at det har betydning, hvilken anerkendelse vi får fra vores omgivelser. Herunder også i, i vores arbejde. Vi er sociale væsener. Vi er jo ikke sådan ensomme individer, selvom man nogle gange skulle tro det. Vi er faktisk meget afhængige af de sociale relationer, vi indgår i. Hvad får vi af social støtte? Hvad er det for nogle relationer, vi indgår i arbejdet? Og når vi så holder op, hvordan ser de så ud? Og endelig noget af det, man i de senere år er blevet mere og mere opmærksom på, som noget, man faktisk kan forske i, det er, jamen, hvad med, med vores liv og vores arbejde som meningsskabende? Jamen, det ser ud til, at man trives bedre og måske også har bedre helbred, hvis det er meningsfuldt det, man beskæftiger sig med. Så det er nogle faktorer, vi skal kigge på. Vi skal kigge på nogle enkelte af dem nu og noget forskning. For eksempel ved man, og har arbejdet og forsket i flere år, det med kontrolindflydelse. Vi ved for eksempel i dag, at selvom man stiller høje jobkrav, selvom det er i princippet et krævende job, vi har. Hvis vi samtidig har en høj grad af indflydelse på vores arbejde, så ser det ikke ud til at være særlig belastende for os. Det belastende arbejde, det er det arbejde, hvor der stilles høje jobkrav, men hvor vi oplever at have meget lidt indflydelse på vores situation og det, der er vigtigt for os. Her har vi for eksempel en, en meget stor finsk undersøgelse, hvor man har, har fulgt folk over at år, et stort antal mennesker. Og der viser man faktisk og har fundet, at netop de mennesker, der oplever høje jobkrav og lav grad af indflydelse, jamen de har faktisk en forhøjet risiko for at, at dø fortsatvis af hjertekarsygdomme. En anden faktor, det er jo den faktor med anerkendelse, som jeg var inde på. Hvad er anerkendelse? Jamen det er selvfølgelig sådan noget som løn, men det er også den feedback, vi får, den ros, vi får, den anerkendelse, vi får i, i forbindelse med vores status, for eksempel i kraft af vores arbejde. Så hvis vi yder en høj indsats, jamen så vil vi jo alt andet lige gerne have en anerkendelse, som, som matcher den indsats. Og der ser det faktisk ud til, at, at der er den, nogle af den samme type sammenhæng, når vi yder en høj indsats, men ikke synes, at belønningen og anerkendelsen, vi får, faktisk matcher den indsats, jamen så føler vi os stresset og belastet, og så slår det faktisk igennem på vores helbred. Den samme store finske undersøgelse her, der har man kigget på det. Her finder man også en forhøjet risiko for at, at dø primært af hjertekarsygdomme, når man befinder sig hernede i det her lidt kedelige hjørne. Hvad så med de sociale relationer? Igen så er det et område, vi ved rigtig meget om efterhånden. Vi ved selvfølgelig ikke alt, langt fra alt, men vi ved rigtig meget. Selv undersøgelser tilbage fra 80'erne og 70'erne pegede på, at jo mere socialt integreret vi føler os, jamen jo bedre er vores helbred, og jo længere lever vi. Her er der nogle data fra en række store befolkningsundersøgelser, der netop passer eller peger på, at når vi har den der sociale integration, når vi er i et socialt netværk og oplever socialt støtte, jamen så lever vi længere alt andet lige. Så øh, arbejdet, det kan jo netop have betydning for vores sociale relationer. Når vi holder op med at arbejde, mister vi så nogle sociale relationer? Har vi nogen, vi kan sætte i stedet? Det er nogle faktorer, der vil have betydning. Og det kan være meget individuelt. Øh, så der er altså nogle farer, vi kan være opmærksom på ved arbejdets ophør. Så når man i nogle undersøgelser finder en øget dødelighed i forbindelse med at blive pensioneret, så kan det netop hænge sammen med, at det at gå på pension har så nogle konsekvenser. Man ved for eksempel, at det at blive pensioneret, det øger risikoen for ensomhed. Man mister simpelthen sit sociale netværk, og hvis man har været meget fokuseret på sit arbejde og ikke har passet sine andre sociale netværk, jamen så øger det risikoen for at blive ensom. Det er veldokumenteret at ensomhed det er forbundet øh, med øget dødelighed. Det er, en, det er faktisk en rigtig vigtig risikofaktor. Så det kan man se i sådan nogle undersøgelser her, øh, at det er for eksempel en undersøgelse, hvor man har set på, jamen, hvor mobile er folk, når de er blevet pensioneret. Man så simpelthen på, om pensionerede mennesker havde en bil, de kunne køre rundt i. Og når de kunne køre rundt i en bil, så så de ud til at have, øh, også når der var taget højde for helbredet, så, så de ud til at, at leve længere, fordi det gav dem mulighed for at møde andre mennesker. Og det giver dem også mulighed for at deltage i forskellige aktiviteter, øh, for eksempel organisations- og frivillig arbejde. Og der er netop også en begyndende litteratur, altså en begyndende forskning på det felt, der viser, at når mennesker er engageret udadvendt, altså når de er engageret i frivilligt hjælpearbejde, i, i politiske organisationer og foreninger osv., så ser det faktisk ud til, at de lever længere har et bedre helbred og trives bedre. Øh, og det er også, når man tager højde for deres helbred i udgangspunktet. Så der er et eller andet der. Så øh, hvad betyder det at, at blive pensioneret? Jamen, hvis man mister, hvis man har lagt i, i sit arbejde, hvis det er der, man henter sine interaktioner med andre mennesker, jamen, så er der en risiko forbundet med det. Så er der jo også det, at jamen, arbejdet bliver beskrevet som det, der giver os identitet og mening. Og der er forskere, der har prøvet at beskrive, jamen, hvad er det for nogle aktiviteter, der i virkeligheden er... Menings- og trivselskabende. Øh, arbejdet kan være stressende primært, hvis vi opfatter det som meningsløst. Jamen, hvad er så det meningsfulde arbejde? Eller rettere de meningsfulde aktiviteter? Jamen det er sådan nogle aktiviteter, hvor vi er fokuserede og koncentrerede. Det er aktiviteter, som vi oplever som udfordrende, som kræver nogle færdigheder og kvalifikationer af os. Det er, hvor der er klare meningsfulde mål. Og hvor vi får feedback fra andre, eller altså, umiddelbart feedback på, at det er godt det, jeg laver det her. Vi oplever en, en, en følelse af kontrol og indflydelse, og vi er engageret på intense måder, ikke? men på ubesværede måder. Vi glemmer os selv og fornemmelsen af at tid ophører. Hvis vi, jo flere vi har den slags oplevelser, jo, jo mere meningsfuldt oplever vi tilværelsen. Spørgsmålet er så, at for nogle mennesker, så giver arbejdet det her. For andre mennesker så er arbejdet blottet for den slags. Ikke? Så er det egentlig i virkeligheden måske bare nedslidende og, og, og meningsløst. Så igen her, det kommer an på kvaliteten af arbejdet, hvilken konsekvens det har at holde op med det. Så hvis vi lige skulle prøve at stoppe op og samle lidt op, kan vi sige, at det lange gode liv, det kan ikke besvares enkelt og simpelt ved, om vi arbejder længe eller ej. Det er langt mere kompliceret. Det afhænger af vores trivsel først og fremmest både i arbejdslivet, men også i fritiden. Og vi ved i dag, at vores livskvalitet og sundhed, jamen det hænger sammen med vores psykiske funktion og trivsel, vores fysiske funktion og trivsel, vores sociale relationer og trivsel, men også det, der handler om mening, altså vores eksistentielle trivsel. Alle de faktorer til sammen, de påvirker hinanden og har betydning for vores grundlæggende livskvalitet, og dermed også på vores helbred. Så samfattet kan man sige, at hvis vi bare kigger på arbejdets betydning og kigger på, om det at gå på tidlig pension er sundt eller usundt, det kan vi ganske enkelt ikke besvare med et simpelt ja eller nej. Det bliver vi nødt til at holde fast i. Det afhænger af rigtig mange individuelle forhold. Arbejdskvalitet som trivselsfremmende, vores helbred, som vi var inde på, og de psykiske og sociale og økonomiske konsekvenser i øvrigt af at holde op med at arbejde.